fyret godt og bombarderer byen, mine damer og herrer. Det her er quizzen med Signe Molde. Velkommen til, venner. Mine gæster i aften, det er ingen mindre end Martin og Lars Brygmann. Velkommen til. Nå, drenge, I ser ret alvorligt ud. Jamen, det er alvorligt, det her. Ja. Hvem er den dårligste taber af jer to? Det er jeg. Ej, det... ja, det er Martin, faktisk. Åh, det er godt. Prøv at, vi kaster os ud med det samme. Det er jo en quiz om ugen, der er gået. Ja. Så jeg håber, I har fulgt bare en lille smule med. Og vi starter med tre hurtige spørgsmål. I er klar på knapperne. Og vi gør sådan her, ja. Ja, I trykker, når I skal svare. Et parti, hvis ungdom fik hejlet en hel del i 1930'erne, har en gruppeformand, der fejrede 9. april ved at anklage sine politiske modstandere for at have været lige lovlig nazivenlige. Hvem kunne det mon være, som hedder Mikkelsen til efternavn? Martin? Det Danske Parti. Nej. Brian? Ja! Lidt frisk med forårsbudskaberne, og det var næsten synd for de konservative, at de skal lægge navn til den udmelding. Nu gik det jo ellers lige så godt. Hvilket parti må trods deres nye sloganplakater sande, at de nok også selv skal videre efter valget? Formanden i partiet er statsminister. Lars. Jeg skyder på Socialdemokraterne. Ja! Yeah! Har jeg så tabt? Ikke nu. Det var det. Hvilken polsk indvandrertype brugte påsken på at hænge ud og spille tennis med verdens mest magtfulde? Ja, ikke før jeg har stillet spørgsmål. Lad dog være med at være så langsom. Brugte påsken på at hænge ud. Du får ikke point på det her. At spille tennis med verdens mest magtfulde kenyanske indvandrertype. Nu må jeg trykke. Martin. Lars' lyser, altså, han får lov at svare, han overholdt reglerne. Min første tanke var Kenneth Carlsen, men jeg tror, det er Caroline Wozniak. Og vi kan se der, når de hygger, gør de Caroline og Obama. Det står allerede 3-0 til Lars. Næste runde. Ja. Du kan godt, Martin. Kom så. Nu skal vi nemlig til. Nu går våren gennem Nyhavn. Runden. I sidste uge var det påske, som jo er en tid, hvor vi slapper af og sender varme påskehilsener til vores nærmeste. Og det gjorde Lars Lykke også. Han sendte nemlig den hilsen til sin nærmeste 145.000 venner på Facebook. Nu går vågen gennem Nyhavn. Det er påske. Hvis man ikke vidste andet, så skulle man tro, at det var... Ja, så hvis man ikke vidste andet, så skulle man tro, at... Hvad? Må jeg godt det? Ja. At det var valg? Ja! Imponerende. Det var sgu imponerende. Men det er fordi... Man siger godt nok valgkamp, men tæt på. Ja. Det er fordi, at hvad? Jo, men det er fordi, jeg har lige set den. Og han starter faktisk med at håne Socialdemokraterne for at køre valgkamp. Ja, ja. Så det har Venstre det jo med ikke at gøre. Hvis ikke vidste andet, så skulle man tro, det var valgkamp, for de andre får godt nok brændt nogle millioner af de her dage. Det har du ikke tænkt mig at gøre. Jeg vil bare sende jer en smartphone-hilsen og ønske jer god påske. Ja. Det er skide godt, det er ham, der siger det. Ja. Alle mennesker i hele verden. Han nød påsken, kan man tydeligt se. Og jeg synes, vi lige I skal have fornøjelsen af at høre resten af hans påskehilsen. Og jeg vil bare sende jer en smartphone-hilsen og ønske jer god påske. Glæde mig over, solen skinner. Og så... Ja, han vil glæde sig over, at du har set den. Over solen skinner. Hvad er det, han også glæder sig over? Hvad glæder man sig normalt over? Det er påske, man holder ferie, man sidder i Nyhavn. Så glæder man sig over det dejlige vejr. Og... Nå, det tog da det. Og at foråret er kommet. Og at han har lige været hos frisøren. Nej, og en god fadøl. Nej, det siger han ikke. I skal trykke på jeres knap. Fadøl. Nej.
Det tror jeg lige præcis ikke, Hamilton. Han siger, jeg glæder mig, jeg vil sidde her, jeg glæder mig over det dejlige vejr, og også over noget andet. Ja. Noget, der går rigtig godt for os, og ret dårligt for Grækenland. Økonomien! Ja! Ja! Flot, Martin. Prøv selv at se her. Glæd mig over solen skinner, også over dansk økonomi. For det er jo det, påsken handler om. Vi skal... Han hylder regeringen. Han hylder regeringen. Det er Socialdemokraternes fortjeneste. Nej, prøv at tro mig. Det gør han ikke. Som vi satte i gang før Socialdemokraterne. Det kommer vi til. Først understreger det der med, at vi påsken handler om, vi skal ærge os over det med Jesus, men så glæde os over økonomien. Og så til sidst, nu kommer vi til det, fordi I skal lige se til sidst af den her hilsen, som ikke har noget som helst med valgkamp at gøre. Glæd mig over solen skinner. Også over dansk økonomi. Tak være de reformer, vi lavede i min tid som statsminister. Andre var imod dem. Ja. Det er klart. Nemlig. Der er ingen valgkamp på Lars' smartphone. Det er kun de andre, der er ude at brænde millioner af på valgkampagner. Og det er selvfølgelig dem her, han tænker på. Socialdemokraternes nye valgkampagne, som ifølge dem selv dog slet ikke er en valgkampagne. For plakaterne, de er ikke valgplakater. Det understreger Socialdemokraten Maja Panduro også her over for en meget nævenyttig journalist. Det er ikke valgplakater, det er... Ja. Du siger her, det er ikke valgplakater, det er... Information. Altså... Det er forkert. Er det rigtigt? Oplysning. Det er forkert. Det er... Altså, jeg kan hjælpe med at sige... Det er ikke valgplakater, det er... Det er noget, der minder ret meget om valgplakater, som hun så svarer. Og et ord, der faktisk i forvejen er i den sætning. Det er valginformation, valgoplysning, valgflæsk, plakater. I er så tæt på. Nu hjælper jeg jer. Skal være hurtigt på knappen. Det er et ord, der i forvejen er i den sætning, du siger, som... Nu skal du svare. Han skal svare nu. Erklæder. Det er faktisk på en eller anden måde lige præcis det ord, hun ikke vil kalde dem, no. Som hun så kalder dem. Som i forvejen er i den sætning, hvor hun siger valgplakater. Valginformation. Valginformationsplakater. Jeg tror, jeg havde givet mig. Okay, hun kommer til at kalde plakaterne lige præcis det, hun siger, de ikke er. Det er ikke. No. Tryk knap. Valgplakater. Ja! Forsøger virkelig, virkelig hårdt ikke at kalde det valgplakater, men det går ikke så godt. Det er ikke valgplakater, det er plakater, som fortæller om, at det faktisk går godt i Danmark. Det er valgplakater? Ja. Nå, det er noget helt andet. Nej, men I kender ikke... Hvor er det godt? Jamen, det er jo snakket om, at blive irriteret over det. Det er jo ikke valgplakater, det er valgplakater. Det er valgplakater. Og det er meget klasse, det der med, man ved... Man øver sig på, at jeg må ikke sige valgplakater. Det er ikke sige. Og så fucker det altid op. Ligesom børn, I må ikke gå ud og lege på motorvejen. Det eneste, ja. De hører, det er motorvejen. Ja, motorvejen. Hvor er det, jeg ikke må gå ud for at se? Vi skal se det sidste gang. Det er ikke valgplakater, det er valgplakater. Ja. Yeah. Og det, så går vi videre til næste valgrunde. Næste runde. Så sagde du det også. Ja. Nu er vi nået til quizzens hvide val, quizzens Atlantis, quizzens ekstreme usandsynlighed, nemlig ting, piger godt kan lide runden. Piger eller piger? Piger. Piger. Det hele giver mening, når man ser det her. Jamen, jeg tænkte, det er da underholdning i hvert fald. Jamen, det er jo, altså, det er jo show. Lad være. Nej, du trykkede man... før, hun er færdig, men... Nå. Nej, så sker. Spørgsmålet er, hvad er det, piger her finder underholdende? Finder... Nej, se. Martin, svar. Et svar. Ja, jeg er Hassan. Nej, men jeg vil det. Hvad vil du have sagt? Jeg vil have sagt, jeg er Hassans tale til Nationalpartiets, der hvor de skulle introducere... Det var langt svar. Jeg sagde det korte. Præcis. Jeg er ked af det. Point til Martin. Ja! Dumme Lars! Nej, det er for meget. Det var kun fordi, han var for hurtigt på knappen. Jeg kunne godt mærke, at jeg fik overhovedet.
Og det er selvfølgelig, ja, hvis der er nogen, der har holdt påskeferie helt til i dag, så kan vi fortælle, det handler selvfølgelig om, at Hassan har meldt sig som folketingskandidat for det nystartede Nationalpartiet. Og det er jo dejligt, at der endelig kommer en politiker, der kan repræsentere en længe overset gruppe i befolkningen, de tosprogede teenage-digter-millionærer. Mange har undret sig over, at jeg nu vil være politiker, men vi har faktisk lavet lidt research på det her. Og det viser sig, at der er mange, der mener, at man godt både kan være politiker og forfatter. I skal nu se forsiderne af nogle bøger. Så skal I gætte, om det er rigtige bøger, eller det bare er noget, vi har fundet på. Og det er ikke noget med at trykke på knappen? Jo, det er også noget med at trykke på knappen. Det er den, der først på knappen, der får lov at gætte. Ikke? Så hvornår må vi trykke? Når jeg har stillet spørgsmålet og præsenteret bogen, så trykker I ind. Det er noget med lidt situationsfornemmelse. Her. Situation? Oh, Spørgsmålet her, det er altså, fup eller forfatter? Okay? Ja. I siger fup, hvis I tror, det er fup, og forfatter, hvis I tror, det er en rigtig bog. Okay? Men inden der har vi trykket på knappen. Inden der har vi trykket på knappen. Den første bog, I skal gætte, det er den her. Det er Joachim B. Olsens Du kan meget mere end... Du tror, det er fair nok, ja. Okay. Martin? Lad være. Nå, jeg venter bare til spørgsmålet, hvor stillet færdigt. Ja, det var, fordi jeg havde stillet det. Okay. Fra nu af, så bliver det sådan, at jeg fortæller, hvem der har skrevet den. Jeg fortæller, hvad bogen hedder. Så siger jeg, fup eller forfatter. Og først der må I bosse ind. Okay. Joachim B. Olsens, du kan meget mere, end du tror. Fup eller forfatter? Forfatter. Nej, jeg har trykket. Ja. Ja, okay. Hvad siger du? Nej, jeg troede, jeg havde. Hvad siger du, forfatter. Du siger? Lad os se, om du er ret. Ja! Den findes, og det har Joachim også. Han kunne faktisk... Han har en lille lurefaksmil på, kan du se det? Den sætter nok godt. En lille bitte et. Næste bog, det er den her. Det er Birthe Rønn Hornbæks En lige venstre. Spørgsmålet er, fup eller forfatter? Lars? Nej. Fup. Ja, fup. Du tror, det er fup? Lad os se, om du har ret. Ret. Det betyder faktisk, at jeg ikke havde ret, ja. Ja, ja. Det er også derfor, jeg er sådan lidt... I er så trukket? Nej, jeg bliver ikke trukket. Men den må man så kende igen? Lad være. Nej, det må jeg ikke. Men den findes, den titel slap af en eller anden årsag igennem. Den næste bog, det er Per Stig Møllers... Ikke tryk! Nå, undskyld, det må jeg ikke. Per Stig Møllers Erotismen, som I kan se her. Fub eller forfatter? Lars? Der vil jeg sige fub. Der vil jeg sige forfatter. Lad os se, om du har ret. Ja, du får ikke point, men den findes faktisk også. Man hvad handler den om? Den romantiske bevægelse i Vesteuropa 1790-1860. Nå, det kunne jeg ikke se, fordi jeg ikke havde brød. Næste bog, det er Bertel Haarders Grød, opskrifter for landet, fup eller forfatter. Martin? Ja! Fup. Lad os se. Den findes ikke. Den er sjov. Yeah. Det er ærgerligt, at den ikke findes. Det næste, det er Pia Kjærsgaards samtalebog med Gita Nørby. Menneskets bedste ven. Fup eller forfatter? Martin? Fup. Lad os se, om du har ret. Den findes heller ikke. Den findes heller ikke. Desværre. Den kunne godt eksistere. Det kunne den nemlig godt. Næste bog, det er Manu Sareen, der selvfølgelig sammen med Divya Das har skrevet kogebogen Vores Indiske Køkken. Fup eller forfatter? Nej, lad være. Jeg tror, det er fup. Jeg tror, det er forfatter. Det var helt galt. Den findes. Den findes? Ja. Nå. Okay. Inger Støjberg, hun har også helt eksklusivt fået lov til at følge Susie og Leo helt sat på i 2 år, og det er der kommet denne bog ud af. Toner i livet hedder den, fup eller forfatter. Lars? Det må sgu være fup. Lad os se, om du har ret. Jeg gætter konsekvent skævt. Altså, det er meget konsekvent. Den er god nok. Prøv selv at se. Toner i livet. Det har Susie og Leo. Og Toner i livet er titlen på Inger Støjbergs biografi om popparet fra Nordjylland. Den er god nok. Det er ikke noget, vi har fundet på. Og Yahya Hassan, han har jo selvfølgelig allerede opdaget, hvor meget taletid Inger efterfølgende har fået i integrationsdebatten, så jeg ved, at han lige nu arbejder på en bog om Shubidua.
Ja. Ej, det var faktisk noget, jeg havde fundet på. Det var sjovt. Ja, det synes jeg også. Ja. Næste runde. Så er vi nået til ugens citatrunden, eller som vi også kalder den, så der rammer genre i quizzen. I skal nu høre en udtalelse fra ugens løb, og så skal I gætte, hvem der har sagt det. Det er til at forstå. Og til at fremføre ugens citat, så har vi fået besøg af vinder af dette års børne-MGP, Flora Ophelia. Det kan godt være, at jeg bliver en sur gammel kælling, der råber efter folk, der cykler på fortovet, men derfor kan min viden og erfaring godt bruges. Tak. Ja. Yeah. Ja, I skal altså gætte, hvem der kunne have sagt det her. Ja. Altså, det er altså en person, som ikke er en sur gammel kælling, men som tilsyneladende regner med at blive en. Martin? Det er bare gældt løs. Lise Nørgaard? Nej! Det kunne det godt være. Skam dig. Det bliver en sur gammel kælling. Hun er jo ikke. Nej, nej. Så var det jer, der var pinlig for, hva'? Nå, det bare altså, mange vil kalde hende her en sådan en dyr dame. Og dyr dame? Dyr. Og Pernille Dyrmose? Åh, nej, nej. Altså, Charlotte Dyrmose? Nej. Nej, det er Dyrmose. Ej, jeg prøver lige at sætte. Dyrbær? Nej. Dyr. Altså, dyr. Men det er rigtigt. Hun havde ikke noget med dyr. Jo, hun er dyr. Hun er dyr dame. Ja, hun er dyr dame. Ja, ja. Dyr dame. Rigtigt. Dyr. Men vi er inden for politik. Det har jeg ikke sagt. Nå, det har du ikke sagt. Men det er vi. Det kan jeg godt hjælpe med. Altså, hun hedder Dyr. Og hun hedder også... Pia Dyr. Pia Dyrsen. Olskær. Pia Dyrsen. Pia Olsen Dyr. Pia Olsen Dyr. Det er mig. Det er mig, der var. Pia Olsen Dyr. Ja! Ja! Ja. Hun bliver ikke en sur gammel. Ah. Det siger jeg ikke. Det er noget, hun selv har sagt. Det er en selv, det er citat for hende selv. En sag for hende selv, ja, Martin. Prøv selv at se her originalen. Det kan godt være, at jeg bliver en sur gammel kælling, der råber efter folk, der cykler på fortovet. Men derfor kan min viden og erfaring godt bruges. Ja. Ja, det er en valg. Ja, hun siger... Hun er for HT. Pia Olsen Dyr siger simpelthen det her i SF's nye kampagne, som i øvrigt hele vejen igennem har en overraskende frisk tone. SF vil investere i mennesker, i den lille pige, den generte teenager, den sure gamle kælling. Ja, i os alle sammen. Hun tog ikke særlig sur ud. Hun smilede. Ja. De kunne ikke finde en sur kælling. Men, og det er ikke noget, vi har fundet på. Jeg ved godt, at de tænker, åh, det... Nej. Men var det også vigtigt at fastslå, at det ikke er en valgkampagne? Det har de ikke været ude at sige nu, men jeg kunne forestille mig, at det ligger dem på scenen. Men det er en valgkampagne, sikkert. Ej, det havde jeg ellers tænkt mig, at jeg skulle sige senere. Nå, undskyld. Vi spoler tilbage. Det er totalt rigtigt. Men SF, de interesserer sig nemlig for os alle sammen. Og det ser vi jo også tydeligt her i på deres kampagneplakater, hvor man kan se piger som lille og piger i dag. Og med elegant photoshopping kan vi også se piger som en gammel kælling. Så det er ret tydeligt, at SF interesserer sig for alle, men dog mest for piger. Hendes kampagnefilm, den handler faktisk også... mest bare om piger. I får lov at se et klip mere. Og nu skal I hjælpe mig med at gøre pigers sætninger færdige. Jeg var langt fra selv den populære pige i skolen. Ja, hvad var det, hun var i skolen, hvis hun ikke var den populære pige? Så var hun vel den upopulære pige? Ja, og det var hun, fordi at hun var... Dog. Ja. Ej, den er ret svær. Hun var tyk. Hun havde en alkoholiseret far. Nå, det har hun selv fortalt mange gange. Ja. Bare ikke offentligt. Ja, altså den er... I nærmer jer, og du er mest fra sporet. Jeg giver lige tre valgmuligheder. Okay. Og så er det bare at byde ind, ikke? Siger Pia Olsen Dyr, jeg var den, der mobbede de andre? Eller siger hun, jeg var den lidt for tykke pige, der blev mobbet af de andre? Eller siger hun, jeg var den lille nørd i utjekket tøj og store briller? Nej, det var mig. Ja, det var jeg var den lidt for tykke pige, der blev mobbet. Det var faktisk Martin. Nå, undskyld. Det er fordi, når det lyser. Ja. Nå, det har jeg slet ikke set. Det er meget enkelt ellers. Hvad er der? Jeg siger C. Den, som var? Den der tykke, som var en utrolig dejlig pige, men som havde... Du siger den sidste, det er fair nok. Den lille nørd i utjekket tøj og store briller. Prøv at se. Jeg var den lille nørd
i utjekket tøj og store briller. Pia var altså upopulær, fordi hun gik i utjekket tøj og havde store briller. Og det er jo bare sådan et lille godt råd fra SF's formand til alle de små danske skolebørn. Lad nu være med at ligne sådan nogle brillaber, der går i kikset tøj. Ikke? Og så er der jo også et billede af en brillabe. I børn, I skal være cool. Ikke? Lyt til Pia. I får et klip mere. Jeg var for at sige det, som det er, død angst for at tale med drengene. Men ikke helt så bange, som jeg var for A-kræft og atomvåben. Tak. Ja. Pia var altså bange for drenge og atomvåben, så hun... Tak. Det er en vild, vild sammenstilling. Så hun gjorde hvad? Og den er svær at gætte, sikkert? Ja, ja. Jo, den er svær at gætte. Så derfor får I igen tre svarmuligheder. Nå, okay. Okay? Pia var bange for drenge og atomvåben, så hun... søgte hjælp hos sin lokale præst, hun søgte ind i SF, eller hun begyndte at gå til selvforsvar. Martin? Du kan ikke bare trykke. Du kan godt. Jeg gider tre for alle muligheder. Det er bare, jeg tror faktisk, det er den sidste igen. Søgte hjælp hos sin lokale præst, ind i SF, begyndte at, og du siger selvforsvar. Ja, ja. Det er forkert. Nej. Jeg havde angst for at tale med drengene, men ikke helt så bange, som jeg var for A-kræft og atomvåben. Så jeg meldte mig ind i SF Ungdom, hvor jeg slog to fluer med et smæk. Ja, og to fluer med et smæk, det forholder sig også til, at piger i SF kunne gøre noget ved atomvåben og samtidig komme tæt på drengene. Ja, og jeg kan heller ikke forestille mig noget frækkere end hver dag. Og få lov at gå der og gnide sig op og ned af Holger K. og Ville Søvndal. Og i øvrigt skal jeg hilse og sige fra Pia og SF, at det her jo slet ikke er en valgvideo, men det er... En valgvideo? Det er en valgvideo! Ja, det er bare en valgvideo. Og fanden til forskel. Ja. Skal vi lige høre en stilling, inden vi kaster os ud i finalen? Nej, det behøver vi sådan set ikke. Ej, 9-3 til lillebror. Jeg kan sige det, som det er. Den sviger. Den gør rigtig ondt. Prøv at det vigtigste at være med. Det vigtigste. Han er ikke bare en dårlig taber, han er også en dårlig vinder. Jamen, han hoverer. Lad være. Jeg er utrolig vidunderlig på alle parametre. Prøv at Lars, jeg glæder mig, at du har allerede 3 point. Jeg startede godt. Bjarne Corydon gik herfra efter finalen med 2 point. Så du er allerede langt foran mange af os tidligere. I finalen der er det sådan her. Jeg fortæller kort om min historie. Så stiller jeg spørgsmål. Så er der 2 svarmuligheder. Den, der er hurtigst på bosseren, får lov at svare. Svarer man rigtigt, får man 2 point. Svarer man forkert, får den... Nej, nu er jeg ikke Vi tager det ikke. Kom igen. Svarer man forkert, får den anden 1 point. Man kan altså ikke miste point, men man kan give point til den man anden. Man kan give point, okay? Ja, det er skide godt. Og nu er det ikke noget med hygge. Det er bare noget med at lytte, koncentrere sig og... Godt. Her kommer finalen. Man kan sige en masse skidt om den psykopat, men han er altså ret sjov. Det budskab kom hvem med for nylig? Er det det israelske parlaments pressechef, der påstod, at det bare var ment som en joke, da det blev afsløret, at Benjamin Netanyahu i en intern memo havde kaldt situationen i de palæstinensiske flygtningelejre for en påskevelsignelse? Eller er det Al-Qaida, der har udgivet en biografi om deres leder, Mullah Omar, hvor han beskrives som en fyr med stor kærlighed for granatkaster og en ret speciel form for humor? Netanyahu eller Al-Qaida? Martin? Jeg tror, det er Netanyahu. Siger du? Ja. Helt glad. Det er forkert. Det er Al-Qaida. Så må jeg give et point til en for publikum? Nej, du har givet det til dit mor. Det er Al-Qaida, der har udgivet en biografi om deres humorstærke leder, Mullah Omar, i håbet om, at deres medlemmer ikke vil forlade dem til fordel for islamisk stat. Ja. Og man ved bare, at Al-Qaida er problemer, når deres bedste salgsargument er god humor. Det er efterhånden kun et spørgsmål om tid, før de skifter navn til Ørkenens Sønner. Er I også typen, der bliver rasende, når I pludselig får en regning på 1 milliard og noget creme til skridtet? Mm-hmm. Ja, det er det værste, jeg ved faktisk. Ja, det synes jeg også, det hader det. Men er det en sheik fra Mauritanien, der har krævet 1 milliard dollar af en lokal landsby, fordi den pige, de har leveret til hans harem, har givet ham herpes?
Eller er det et amerikansk universitetshospital, der er blevet sagsøgt for $1 milliard, da det kom frem, at de via hemmelige eksperimenter har givet befolkningen i Guatemala syfilis og gonoré? Lars? Jeg tror faktisk, det er den første. Sur shank med herpes? Ja, sur shank med herpes. Ja, det er desværre forkert. Nå. Eller desværre og desværre. Det er et amerikansk universitetshospital, der er blevet sagsøgt af 800 personer fra Guatemala, fordi hospitalet i 1940'erne og 50'erne, uden patienternes viden, bevidst gav dem syfilis og gonoré i håbet om at finde en vaccine. Og det er ret vildt, at de sagsøger et hospital. Hvis jeg var fra de varme lande og blev ramt af en kønssygdom, så virker det mere oplagt og god efter Jørgen Let. Halløj, halløj. Halløj. Hej, vi skal videre. Skriver du selv den? Ja, ja. Det er godt. Det gør jeg da. Heldigvis er det ikke kun i Danmark, hvor kendisser blander sig i politik. I denne uge har en international kendispolitiker nemlig gjort opmærksom på sig selv på en lidt uventet måde. Men er det Japan, hvor den tidligere wrestler og nu politiker Antonio Inoki har insisteret på at få svar fra landets forsvarsminister om, hvorvidt der findes rumvæsener? Eller er det den colombianske miljøminister og tidligere pornomodel Vanessa Almeida, der har fremsat et forslag om, at man skal give alle køer navne for på den måde at få folk til at spise mindre kød? Tidligere wrestler eller tidligere pornomodel, Martin? Wrestler. Det er korrekt. I Japan, hvor den tidligere wrestler Inoki besluttede sig for at udspørge forsvarsministeren om rumvæsener, og jeg er ærligt talt i chok. En tidligere sportsudøver, der går ind i politik, og så er vågen under en spørgetime. Totalt urealistisk, Joachim F. Olsen. Nå. Vi har fundet en vinder allerede. Ja. Åh, det er spændende. Så slemt er det ikke, Lars. Mine damer og herrer, vinder af quizzen. Med 12-4. Det er lillebror Martin Brygman. Godt sige tusind tak til publikum og til seerne derinde. Det er dejligt for jer. Jeg vil sige tak til Martin og Lars. Det var en stor fornøjelse. Det var godt. Når nu i går sætter valgplakater op, hvorfor udskriver I så ikke bare valg? Det er ikke valgplakater, det er valgplakater. Det er ikke valgplakater, det er valgplakater. Det er ikke valgplakater.